Like those hipsters, I wanna dance. I said don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Så er vi klar til at lave setup-videoen. Og vi kan lige starte med at gå udenfor her, så vi lige kan starte på en frisk grund. Her har vi så indgang til mit værelse. I har nok set det før. Vi starter herovre. I fjernsynet. Og min guitar. I fjernsynet, det er et Philips Smart TV. HDMI, og jeg kan sætte et internetkabel i, så jeg kan bare gå ind på YouTube og sådan noget. Så har jeg en Playstation. Ja. Og sådan en stik og sådan noget. Og kontaktlinser. Ja, jeg bruger kontaktlinser, fordi jeg har +5 på begge øjne, så mine øjne de er sådan lidt. Jeg kan godt lide de eneste tos musik. Så har min ting her. Jeg kan have lidt crap på. Og vindue. Ud til en grøn hæk. Min whiteboard, hvor jeg skriver idéer op til videoer. Du kan se, den er lidt blank, men det er en hjemmeside til Meaning in the Box. Du kan kigge. Der er rimelig billig, rimelig billig udstyr. Det er godt nok fra Kina, men hvad fanden. Jeg har købt et batteri til Nintendo DS Lite. Og så fandt jeg så ud af, at det var en Nintendo, der ikke havde opladet, fordi der var noget inde i, der var et stykker. Men lad os starte. Vi starter med skærmen. Skærmen, som I kan se, det er en Samsung 24 tommer. LED. Altså det er LCD. Men et LED. Det er i hvert fald 1080p. Og det er mig, der blev med. Flot det hyre. Så har jeg selvfølgelig, som alle gamere skal have, slik. Og min nye telefon. Jeg har købt en iPhone 4. Inception. Apple. Og det er optaget med en iPad, skal lige siges. Min gamle telefon. Og kassen til. Så vil jeg lige prøve at vise jer bagsiden. Eller coveret på den. Det er sådan. Hvad det hedder? Det er et kassettebånd. Det synes jeg er meget nice. Vi kan også lige tage. Så tager vi ja. Så tænker jeg, hvad fanden er det her, Thomas? Det er en kabelholder og en USB-hop. Så jeg skal bare lige smide, jeg har 2 kabler herom. Et oplader og et HDMI, jeg lige skal smide ind. Og så kan jeg bruge. Så har jeg 4 HDMI stik mere. Og jeg har allerede 3,0 mere. Og så nogle på bagsiden af computeren. Og ja, her har vi så min mus. En Logitech G500. Jeg har ikke fået nogen lige siden sidst. Ja, da jeg lavede en unboxing video på det. Og så har vi det her. Logitech D35 headset. Det er ekstremt stramt at sidde med. Men lyden er pissegod, som I ser her. Med det samme. Jeg tror, man skal få det til at man simpelthen bruge det så meget, så det udvider sig. Og så har vi mit tastatur. Et Logitech D510. Okay, så nok til det med Logitech. Og jeg er lidt Logitech-fan, fordi jeg godt kan lide deres. Og der er så. Og det er også bedre headset. Så er sådan en. Og så 3 på dem med programmerbare knapper. Og her der er 3x18 forskellige programmerbare knapper på. Den her. Der kender jeg nok den hjemmeside. Det er YouTube. Det er meget nice at have en knap til det. Men ja, det er D510. Det er et rigtig godt tastatur, synes jeg. Så er rigtig godt. Jeg bruger det også rimelig meget. Lige for tiden. Men jeg stresser ikke, når jeg først sidder ved min computer. Så stresser jeg ikke. Jeg fik lige trykket på den der tast, så jeg gik ud på startskærmen. Men så er det her. Min computer. Som ingen af jer faktisk har set den nu. Andet end mine nærmeste venner. Og min familie. Det er, som sagt, som I kan se her, inden for Shark Gaming. Klistermærket sidder ikke på til at starte med.
Men ja, det er blot inde i. Og ja, jeg ved sgu ikke, om jeg vil åbne det, fordi jeg har aldrig haft åbnet det endnu. Jeg ved ikke, om det sidder en blæser der, eller hvad der gør. Og jeg har ikke rigtig meget forstand på alt det der, men... Prøv at se her. Der sidder LED sådan rundt over. Og 2 MSI, der sidder i SLI. Ja, det kører rigtig godt. Ja, det kører på Battlefield 3 på Ultra, uden at optage på halv processorkraft. Men når jeg skal optage det fuldt op, som vi kunne se i den første video, så kommer den altså op og trækker rimelig kraftigt. Men ja, den har en masse blå lys, fordi jeg elsker blå, og det er Salman kabinet. Det ser rigtig fedt ud, synes jeg. Man kan varm luft komme ud af her. En kold luft bliver suget ind der. Det er meget nice. Og så blå oppe i toppen. Det synes jeg bare ser fedt ud. Og så matcher det min blå væg. Men ja, det var faktisk alt for den her gang. Der er lige en ting der. Fordi jeg ikke er sådan foretaget rigtig meget. Det er på den der. Jeg sidder og spiller det konstant på PlayStation. Jeg købte det til PlayStation, fordi jeg havde ikke fået en computer hjemme endnu. Og jeg var allerede noget godt i spillet, fordi jeg lånte en. Jeg kender spil, og så kom jeg i gang med det. Og det var sådan lidt årsag. Men ja, det var det. Og jo, jeg har også noget boks. Og hvis I undrer, hvad det der Lego noget er, så er det altså min iPad-holder. Jeg selv har bygget ud af Lego. Så jeg sidder og skyper. Hvis jeg sidder og spiller PlayStation og sådan, og sidder og snakker med min fætter, når vi sidder og spiller Black Ops 2, så var det længe siden, men fuck det. Så bruger jeg den til at holde min iPad. Men ja, det var alt for den her gang, og vi ses meget snart igen. Hej hej.